Jeg har skrevet, lyt og forstå børnene, der er mange, der ikke bliver hørt. Børnene i første række, de er vores fremtid. Jeg har skrevet, lad være med at spare på institutionerne, åbn dit hjerte for andre, så vil de også åbne deres for dig. Vi har brug for din hjælp. Og det er udmærket symbol her i hjertet. Fint symbol. Vi siger, det er fint. Op over hovedet med hænderne! Hvis du hedder Ingeborg, så skal du klappe tre gange. Vi siger Ingeborg. Op over hovedet her. Ingeborg. Frem til siden. Frem til 2030 bliver vi 63.000 flere københavnere. Det er dejligt. Problemet er bare, får vi ikke penge til de børn, får vi ikke med massive investeringer i den offentlige velfærd, så kommer vi til at se, at der bliver længere mellem de ansatte ude på institutionerne. Alle elsker solskin, alle elsker dans, men vi har alle sammen vores egen måde, som vi fester på. Okay, kig på mig! Nogen står og klapper her på rådpladsen. Kom så! Nogen står og klapper her på rådpladsen. Yay! Nogen står og klapper her på rådpladsen. Yay! Nogen står og klapper her på rådpladsen. Andre står og headbanger på rådhuspladsen. Andre står og headbanger på rådhuspladsen. Må jeg se jer? Andre står og headbanger. Andre står og headbanger. Og duerne de skider her på rådhuspladsen. Duerne de skider her på rådhuspladsen. Duerne de skider her på rådhuspladsen. Og duerne de skider her på rådhuspladsen. Alle mennesker elsker mine bedster. Må jeg se jer synge fra side til side? Elsker fede musik. Sådan her, yeah! Alle elsker solskin. Alle elsker dans. Men vi har alle sammen vores egen, som vi fester på. Hvis København skal være børnenes by, hvis København skal være attraktiv arbejdsplads, og hvis København skal tage hånd om de svage, så bliver vi nødt til at tage rod, fat om nældens rod, gå til det, der er problemet, og det er at starte en new public management, som styrings- og ledelseslogik i denne her kommune, og erstatte det med velfærdsøkonomi, velfærdsledelse og velfærdsstyring. Det er jo et vist hjerte, ikke? Det er jo præcis det, det drejer sig om. Det er børnene, der skal få det hele til at køre, ligesom vi andre har vokset op, ikke? Det er lige præcis det, jeg mener.